Til den her udstilling har jeg lavet en tekstilinstallation, som består af 5 kjoler, som tilsammen udgør en formation, kan man sige. Et bjerglandskab skal det forestille. Og motivet for det, kan man sige, er det kinesiske bjerglandskab som motiv. Og kjolerne er bygget op som 1700-tals kjoler med krinoliner, og jeg synes, det var sådan en fuldstændig oplagt kobling på en eller anden måde mellem de her meget arkitektoniske store kjoler og så de her bjerglandskaber. Når jeg har kigget på det asiatiske, så hænger det også sammen med, at jeg er meget optaget af, hvad skal man sige, forholdet mellem mennesket og naturen. Og det er nok det, der gør, at jeg interesserer mig for det asiatiske. Det er, at der er meget asiatisk kunst og kunsthåndværk er sådan en meget fin forbindelse mellem, både i forhold til materialer og egentlig også motiver, der er der meget fin forbindelse mellem hvad skal man sige, menneskets gang på jorden og naturens gang i en større sammenhæng. Så synes jeg, at bjerglandskabet på en eller anden måde bare går igen og igen og igen i den asiatiske ligesom billedsprogsverden, kan man sige. Og jeg synes, at det for mig er et billede på noget, der ligesom er meget større end os selv, og som rager ligesom op over den her kulturkamp, som man på en måde kan sige, at vi har i 1700-tallet, og som vi også har i høj grad i dag. Til at lave landskabet har jeg arbejdet med, dels med krinolinerne har jeg faktisk lavet i træ, formstøbt træ, og så har jeg arbejdet med papir. Og jeg har bygget det op i papir i første omgang, men det færdige, det som I ser nu på udstillingen, det er lavet af både papir og stof, silke. Og jeg har valgt at arbejde med papiret, fordi at det har den her meget sådan asiatiske fornemmelse på en eller anden måde. Og silken selvfølgelig også er helt oplagt asiatisk, og hele mystikken og det, hvad skal man sige, det sådan sværmeriske både omkring papir og silke, synes jeg passer rigtig godt til projektet. De figurer, som jeg har lavet til det her bjerglandskab, dem opfatter jeg som sådan en slags næsten sådan mytologiske figurer faktisk. Altså der er en figur, som er en mærkelig blanding af en drage og en hest, for eksempel. Og så har den vinger, og så har den ligesom sådan nogle bjergformationer, og så har den også en hale som en fugl, eller sådan. Den er sådan en meget sjov blanding. Jeg troede i starten, at jeg skulle arbejde med farver, at jeg egentlig skulle lave en slags tredimensionel maleri, kan man sige. Men efterhånden, som arbejdet skred frem til, opdagede jeg, at jeg egentlig oversatte farvesproget og mønstersproget til noget tredimensionelt. Og det er ligesom om, jeg har fortolket billedsproget tredimensionelt. Altså det todimensionelle billedsprog har jeg fortolket tredimensionelt, sådan som jeg selv ser det. Der er noget, helt klart noget mere sådan bombastisk over det her projekt, end der er over mine tidligere projekter, som er sådan nogle, der nærmest, man tænker, de skal have en lænke om benet, for at de ikke flyver deres vej. Det her, det skal i hvert fald nok blive stående.